brandbil. Rundt om hjørnet i ro og mag er Bing meget begejstret i dag. Åh, jeg kan se den! Jeg kan se brandbilen! Åh, ja! Se det, Bing! Hej, Bing! Sula, det er Sulaflop! Hej, Bing! Okay. Kom så, Bing. Hej, goddag, Bing. Goddag. Hej, Sula. Goddag, Sula. Goddag, Amma. Det er en brandbil, Bing. Det ved jeg. Har du sødt i den, Sula? Nej, men jeg er den næste. Og så er det min tur, ikke, Flop? Ja, det tror jeg, Bing. Du må godt bruge den rigtige sirene, Pando. Tryk på den der. Ja, det var det. Kom så, Pando, ned med dig. Så er det mig, så er det mig. Og så er det mig, Flop. Ja, måske, Bing. Godt klaret, Pando. Ja! Yeah! Og hvad hedder du så? Det er så sjovt ud, Pando. Goddag, Sula. Kunne du tænke dig en tur? Ja, tak. Okay, skal vi vande de lilla blomster, Sula? Det er tulipaner. Nemlig, ja. Er du klar, Sula? Jeg er klar. Hvor er du god til at vande? Undskyld, jeg er ikke en tulipan, din fjollegøj. Jeg ved en masse om brandbiler. Gør jeg ikke, Flop? Jo. Bing har en meget flot billedbog med brandbiler. Vi læser i den, ikke, Flop? Op med dig. Hele tiden. Tak. Er det min tur, Flop? Det kan godt være, Bing. Juppi! Lad os se. Jeg vil sidde i brandbilen. Vi er på vej. Jeg er ked af det. Vi har fået et nødopkald. Kom, vi bliver så nødt til at køre med det samme. Nej! Men, det var min tur. Det ved jeg, Bing. Hvornår får jeg min tur? Det ved jeg ikke. Brandbilen var nødt til at køre. De fik et nødopkald. Det er ikke retfærdigt. Sula og Pando har siddet i en rigtig brandbil. Og jeg fik ikke engang en tur. Det ved jeg godt. Kom så, Bing. Nej. Bing. Nu er jeg skuffet. Det er jeg ked af, Bing. Kom så, Pando. Jeg skal tilbage til butikken. Okay. Farvel, Bing. Farvel, Sula. Bing, skal vi ikke invitere Sula og Amma med hjem til os? Vi har bagt gulerodsbagels. Jo, tak. Gulerodsbagels. Men jeg vil gerne sidde i brandbilen. Det ved jeg. Vi kunne læse i din fakta om flotte brandbiler, når vi kommer hjem. Okay. Bing. Sørme så. Kom nu. Vi skal hen og se brandbilen. Okay, vent på mig, okay. Stille og roligt. Det er Arlo. Det er det til os. Hvad laver du deroppe, Arlo? Arlo er min ven. Nå, er han? Han er fanget. Nej. Vi kan simpelthen ikke få ham ned. Kom så. Kom så, Misa. Dygtig, Misa. Arlo er bange. Stakkes Arlo. Måske leger han gæmmeleg. Ja, det gør han nok. Ja, selvfølgelig. Arlo. Kom så. Arlo. Kom så, Misa. Han hører efter. Han lytter, Søren. Arlo. Kom så, Arlo. Kom nu ned. Kom så. Ups, jeg har dig. Han kommer. Hey. Fantastisk, Arlo. Mange tak, Bing, for din store hjælp. Ja. Selv tak. Ja. Tusind tak for hjælpen, Bing. Arlo. Som en særlig tak vil vi høre, om du har lyst til at prøve at sidde i vores brandbil. Må jeg ikke? Ja, selvfølgelig, Bing. Så kom med. Yay! Hvor spændende. Nå, Bing, er der noget, du gerne vil vide om at være brandmand?
hvordan er det at bo på en brændstation? Tja, det... Og glide ned ad stangen. Altså, vi bruger stangen til nødstilfælde, men vi bor der ikke hele tiden. Men vi bliver der om natten en gang imellem. En soveaftale. Ja, noget i den stil. Måske har du lyst til at komme og besøge os en dag. Ja! Det kan være, vi får brug for din hjælp igen. Brandmand Bing. Tusind tak. Flop. Ja, Bing. Må jeg tage hoppe til mad? Selvfølgelig. Yeah! Hej. Jeg tog hen i parken og så brandbilen. Og Pandu og Sule fik lov til at sidde i den. Og så, da det var min tur, ja, så kørte brandbilen væk. Så blev jeg skuffet, og jeg ville gerne hjem. Men så kunne Arlo ikke komme ned for taget. Og jeg talte med Arlo og hjalp ham med at komme ned. Og så fik jeg lov til at sidde i brandbilen. Hvis du hjælper Arlo, får du måske også lov til at sidde i brandbilen. Brandbiler, det er en ting for Bing. Ja, brandmand Bing. Krusedulle. Rundt om hjørnet i ro og mag, tegner Bing og Coco i dag. Jeg tegner et Mariehønepalads. Hvad tegner du, Bing? Det ved jeg ikke. Altså, du kan da tegne en sommerfugl. Nej. Eller hoppeti. Nej. Mit Mariehønepalads skal have 4 tårne. Flop. Jeg ved ikke, hvad jeg skal tegne. Jamen, hvad med noget til hoppeti? Som en rumraket? Nemlig. Hov, jeg tager den. Gilly! Hej så, Gilly. Jamen, goddag, Bing. Flop, det er Gilly. Goddag, Gilly. Halløj, Flop. Jeg tænkte på, om jeg måtte komme over med Popsy senere. Ja da. Coco og Charlie er her også. Jeg sætter dig på højtaler. Gør det. Øjeblik. Sådan der. Halløj. Hej, Gilly. Det er Popsy. Ja, ja, det er rigtigt, Bing. Det er Popsy dag i morgen, Gilly. Ja, det er derfor, jeg ringer til dig, Bing. Popsy skal til dyrlægen i morgen. Men vi kunne godt lave en Popsy dag i dag. Er det okay, Flop? Ja. Selvfølgelig. Popsy dag. Okay, så ses vi om lidt. Hej, tak, Gilly. Hej, Popsy. Farvel så længe. Jeg vil lave en tegning til Gilly og Popsy. God idé, Bing. Jeg skal bruge en grøn, så jeg kan farve mine flag. Her. Tak, Bing. Ups. Højblik. Du må ikke tykke på den, Charlie. Lad os finde dine Charlie-farver. Her. Vær så god, Charlie. Den er rød. Sikke en flot tegning, Charlie. Det er ikke en tegning. Det er en krusedulle. Charlie er god til krusiduller. Ja. Yeah. Og jeg er god til at tegne. Se, det er Gilly Flop. Ja, det er det. Jeg tegner Popsy nu. Det er Gilly. Hej, Bing. Det er Popsy. Yeah. Goddag, alle sammen. Hej, Gilly. Hej, goddag, Bing. Jeg har lavet en overraskelse til dig, Gilly. Kom og se. Har du? Jeg er næsten færdig med min. Meget flot. Hvor er min tegning? Nej. Charlie! Nej, Charlie! Charlie! Kom her. Han gjorde det ikke med vilje, Bing. Han er kun en baby. Se, hvad Charlie har gjort. Okay. Lad os se en gang, Bing. Er det mig? Ja.
Åh, hvor er den flot, Bing. Og nu er den helt ødelagt. Men jeg synes altså stadig, den er flot. Hmm. Det minder mig om noget rigtig sjovt. Hvad? Jeg skal bruge jer begge to. Det bliver kaldt kruseduller. Kruseduller. Tens krusedulle. Ja, nemlig. Men tror du, at du kan forvandle den til noget andet? Minder krusedullen dig om noget, Bing? Nej. Dit ansigt, Jeps. Han er målevogter. Rigtig flot, Bing. Skal vi gøre det igen? Okay. Så er jeg din partner, Coco. Okay. Og så er jeg din partner, Bing. Godt. Så tager vi alle sammen et stykke papir. Huh. Og så skal der krusedulles. Og nu bytter vi. Byt. Tada! Din sommerfugl. Fantastisk. Meget flot. Hapsosaurus. Og her er Hoppetis rumraket. Wow, den er virkelig god, Flop. Gæt en gang. Det er en isvaffel. Ja. Jeg kan godt lide den her leg. Bing, har du lyst til at færdiggøre Charlies krusedulle nu? Ja. Den har 4 ben. Nej, 5. Det er halen. Du skal da også tegne hendes snor, Bing. Nå ja. Det er Popsicle. Tusind tak, Bing. Flotte krusiduller, Bing. Det var godt, Bing Kanin. Ja. Og også godt for Charlie, for han er en krusedulle. Ja. Hej. Mig, Coco og Charlie tegnede med farvekridt. Så ringede Gilly og sagde, at det var Popsi-dag i dag. Så jeg tegnede en helt særlig tegning til hende. Og den var virkelig god. Men så lavede Charlie en stor krusedulle på den. Og det var slemt. Men Gilly viste os en ny leg. Krusedulder. En krusedulle er ikke bare en krusedulle. Man kan få det til at ligne hvad som helst. Krusedulder, det er en ting for Bing. Og en gild ting, Flop. Pyjamasfest. Rundt om hjørnet i ro og mag er Bing til pyjamasfest i dag. Og så faldt Hoppetti i søvn i sin hængekøje. Slut prut. Hoppetti. Igen. Nu er det vist tid til at gå hjem og gå i seng. Nu skal vi Kom hjem. Så, små pyjamas-trolle. Nå, Bing. Var det en god pyjamasfest? Ja! Hej, Bing! Farvel så længe! Hej med jer! Skal Nikki hjem til sit eget hus og sove? Mm. Nej! Nikki bliver her og sover hos mig i nat! Ja, hej! Gør du ikke også, Nikki? Bliv, Bing! Bliv! Flop? Ja, Bing? Må jeg også sove hos Sula? Ja! Må Bing godt blive her og sove, Amma? Må han? Selvfølgelig må han det. Okay. Godt. Og hvis du skifter mening, så gør det ikke noget. Så kommer jeg bare og henter dig. Godnat, Bing. Godnat, Flop. Godnat, Flop. Hej, Flop. Nå, hvem er klar til at børste tænder? Min tandrusha. Ved du hvad, Bing? Vi skal ligge i telt. Ja. Vi kan lave et tæppetelt. Et tæppetelt. Tæppetelt. Og hvor er den lille kanin og hans tandbørste? Her, Mama.
Værsgo. Ja, jeg kan gøre det selv. Okay, så. Man skal ikke bruge så meget. Kun en lille bit smule. Bing, kom og se vores tæppetelt. Ikke sover. Nej, sikke et flot tæppetelt, Sula. Ja, ikke også? Jeg tager flodhestefeen. Nej. Jeg falder altid i søvn med hoppetid. Det er okay, Bing. Du kan låne min næsehornsfe. Mange tak. Okay, I to. Så er det sengetid. Ligger I godt, mine små søvnige skovtrolle? Ja, Amma. Okay. Så godnat med jer. Godnat, Amma. Godnat, Amma. Det er mørk, Sula. Ja. Hvad var det? Hvad? Jeg kan ikke lide den lyd. Amma! Der er noget ved vinduet. Det er stort græsuhyre. Okay. Lys. Godt. Lad os så se. Nå, det er bare en gren fra træet, der krasser. Se. Nå, det er bare en gren, der krasser, Bing. Nå. Jeg vil have Flop. Okay, Bing. Lad os ringe til ham. Ja. Nå, hejsa. Hej, Flop. Bing vil rigtig gerne tale med dig. Nå, okay. Hejsa, Bing. Flop. Vil du komme og hente mig, Flop? Ja, selvfølgelig, Bing. Tag du din dyne om dig så længe. Yep. Jeg er på vej. Okay. Skynd dig, Flop. Det skal jeg nok. Vi ses om lidt. Ja. Sådan. Bing. Hoppeti. Nå. Tak, Nikki. Sød, Nikki. Kom så. Lad os hoppe tilbage i tæppeteltet. Ja. Okay. Når man sover et fremmed sted, kan det godt være lidt skræmmende. Men der er hyggeligt herinde, ikke, Bing? Ja. Nikki, jeg er også en krassegren. Sula. Er jeg en kildegren? Det kilder. Hejsa, Bing. Hej, aften, Flop. Hoppeti. Hoppeti. Du kom, Flop. Ja da. Her, du må gerne få den tilbage. Hoppeti. Vi lavede et tæppetelt, og vi kiggede ned i. Nå, det lyder da rigtig sjovt. Jeps. Nå, er du klar til at tage hjem nu, Bing? Nej. Det er ikke farligt mere, Flop. Vil du gerne blive her, Bing? Bliv, Bing. Bliv. Gad vide, om jeg også må sove her. Det må du i hvert fald, Flop. Ja, bliv her. Så vi sover i vores tæppetelt. Ja. Nå, så var det heldigt, jeg tog den her med. Kom så, Flop. Hoppeti, hoppeti. Nikki. Hvad siger I til en kop varm kakao? Ja, varm kakao. Hej, vi holdt pyjamasfest hos Sula. Lille Nikki skulle sove der om natten, og jeg ville også gerne sove der. Så var der en stor krassegren, der lavede en farlig lyd, og jeg sagde til Flop, at jeg gerne ville hjem. Men så gav vi Nikki en kildetur. Så havde Flop taget Hoppeti og sin sovepose med, og så fik vi varm kakao. Nogle gange er farlige ting slet ikke så farlige, som man tror. Pyjamasfest er en ting for Bing. Og jeg er en kildegren. Vandslange. Rundt om hjørnet i ro og mag er Bing i gang med at male i dag. Nu er det helt pladret, Flop. Her,
pyt dig med det, Bing. Vil du gøre det? Prøv en gang selv, Bing. Okay. Og meget forsigtigt. Meget forsigtigt. Jeg klarede det! Det gjorde du. Der er ingen grøn. Hvorfor laver du ikke en grøn, Bing? Hvordan laver man grøn? Her. Prøv med en lille smule gul. Okay. Gul, gul. Og nu en lille smule blå. Blå, blå. Godt. Hvordan vil du lave grøn, Bing? Jeg blander dem. Lige præcis. Se, den er grøn, Flop. Ja. Det er græsset. Og meget flot. Nu skal jeg bruge orange. Jeg vil nemlig male dig, Flop. Okay, Bing. En lille smule rød. Rød, rød. Og gul. Gul, gul, gul. Orange! Ja, nemlig. Nej, Flop! Den blev brun! Ja. Når man blander farver, skal man huske at vaske børsten, når man skifter farve, Bing. Nå. Dyp den. Tør den. Dyp den? Jeps. Tør den? Undskyld, Flop. Det er okay. Prøv igen, Bing. Rød. Gul. Orange! Dum, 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 dum. Det er dig, Flop! Ja, det ligner mig på en prik. Hej, Bing! Goddag, Sula. Det er Sula, goddag, Flop! Goddag, alle sammen. Jeg blander farver og maler. Det lyder godt, Bing. Hvad er den orange klat? Det er Flop. Ja, det er det da. Må jeg også blande farver og male? Selvfølgelig må du det. Ja! Så længe du har et maleforklæde på. Okay. Og sådan der. Tusind tak. Vil du have en kop te, Amma? Ja, tak, Flop. Jeg laver en flodhestefe. Flodhestefe, la la la. Jeg maler en pigemus. God idé, Bing. Jeg skal bruge lilla. Man bliver nødt til at blande for at få lilla. Bing. Undskyld, Sula. Nu ved jeg det. En vandhane. Du skal spørge Flop, hvis du skal bruge vandhane. Nej, jeg kan godt selv. Du godeste. Sikke et vandpjaskeri. Og hvor er vores farvemixer? Vi er herovre. Ja, også mig. Der er I. Er I okay? Nej, Flop. Slangen jagtede os. Det er en farlig slange, Flop. Jamen da. Nå for søren. Hør her. Den er ikke farlig mere. Nej. Her. Kom og se. Det er okay. Der er ingen farlige slanger her. Jeg vil åbne vandhanen. Og så blev den tændt. Og så sagde det plask. Og det var en slange, Flop. Yeah. Men du kan jo altid bede om hjælp, Bing. Ja, det sagde jeg også. Ja, jeg vil bare vise, jeg kunne. Det er okay at vise folk, hvordan man gør ting, man kender til. Ja. Men nogle gange er det en god idé at bede om hjælp. Her, prøv igen, Bing. Meget forsigtigt. Meget forsigtigt. Og sluk. Flot klar. Ja. Hvorfor laver den en farlig slange? Hvis vi tænder den for hurtigt, så wusher den vandet igennem.
Og det er det, der får slangen til at danse en vandslangedans. Det er en vandslangedans, Bille. Er I klar? Yep. Okay, så er det... Nu. Jeg blandede farver og malede. Så kom Sula, og så væltede jeg vandkruset, og jeg brugte vandhanen til at fylde det op igen. Men så sagde det plask, og vandslangen forvandlede sig til en farlig slange. Og så løb vi væk, og så kom Floppe Ammer og for at redde os. Og så fik Flop slangen til at danse vandslangedans. Og vi dansede vandslangedansen. At danse vandslangedans, det er en ting for Bing. Og en ting for Sula. Lange slange. Fødselsdag. Rundt om hjørnet i ro og mag, holder Bing fødselsdag i dag. Her er der en til, Flop. Mange tak, Bing. Min pakke bliver større og større og større. Yep, vi skal bruge masser af papir til at pakke din gave til gavelejen ind, Bing. Til min fest skal vi rive alt papiret af igen. Ja. Yeah. Hvornår starter min fest, Flop? Snart, Bing. Amma er på vej. Her skal vi lege gavelej. Og så skal vi lege rock-a-ogi. Og så skal vi spise min kage. Ja. Yeah. Flop, nu kommer de. Jeg kommer, Bing. Tillykke med fødselsdagen, Bing. Tak. Kom, min lille fødselsdagskanin. Her, Amma. Vi skal lege gavelej. Og så er det ikke okay. Og så skal vi spise fødselsdagskage. Hvad er det, Bing? Det er min rock-a-ogi-maskine. Jeg fik den i fødselsdagsgave. Hvordan gør man, Bing? Den laver waka-oki. Hvad er waka-oki? Waka-oki. Nu skal jeg vise jer det. Okay, jeg har brug for plads. Nu er det tid til waka-oki. Wow. Prøv at kigge på den. Waka-oki. Flaske, okay. Perle, okay. Jeg vil også prøve, Bing. Mig først. Bing må vælge, hvem der er den første, fordi det er hans fødselsdag. Ja. Sule må prøve først. Ja. Og så dig, Pando. Og så dig, Coco. Ja, Sule. Du skal have den her på. Okay. Nu er det tid til waka-oki. Du skal lave waka først. Nå, okay. Med dine fingre, sådan her. Waka-waka-waka-waka-oki. Så skal du baske, Sula. Se. Nå, okay. Baske. Yes! Så er det min tur. Pando. Nu er det tid til waka-oki. Baske waka-oki. Nej, Pando. Du skal altså gøre det rigtigt. Jeg gør det også rigtigt. Hvorfor viser du ikke Pando, hvordan man gør, Bing? Så kan I begge to gøre det. Okay. Lad os finde lysene til fødselsdagskagen. Må mig og Coco også være med, Bing? Okay. Men så skal I alle sammen stå på række. Sådan her. Bak lidt tilbage, Sula. Charlie. Du skal vist have en ren blæ. Er I klar? Klar. Nu er det tid til waka-oki. Waka-oki. Nej, Pando. Baske. Ja, Charlie. Det var helt sikkert nummer to. Pando. Stop så. Waka-waka-oki! Pando?
nej, du må ikke tykke på den, Charlie. Flop. Flop. Hvor er du? Flop. Det var sjovt. Jeg elsker Waka-Oki-maskinen. Så fandt jeg dem, lysene. Bing. Hvor er Bing? Det ved jeg ikke, Sula. Jeg ved det heller ikke. Lad os nu se. Lad os vente, Sula. Bare et øjeblik. Bing? Hvad er der i vejen, Bing? Har du bare lyst til at sidde under tæppet? Ja. Hvad skete der, Bing? Det er ikke min fødselsdagsfest. Nå. Og Pando, han lavede Waka-Oki helt forkert. Og han ville ikke stoppe. Og så sang han alt for højt. Ja, Pando elsker at synge. Yep. Og så ledte jeg efter dig, Flop. Men jeg kunne ikke finde dig. Nå. Men jeg er her nu, Bing. Har du det lidt bedre? Ja. Nå. Må vi komme ind nu? Bing? Yep. Gå bare ind, Sula. Hej, Sabine. Sula. Hej, Sabine. Hej, Pando. Tillykke med fødselsdagen. Mange tak. Flop? Ja? Jeg holder fødselsdag. Holder mit tæppe. Yeah. Det gør du. Når man holder fødselsdag, så skal man bruge den her. Ja! Gavleje! Ja, lad os lege! Hej, jeg holder fødselsdagsfest. Og vi skulle alle sammen lave gavelej. Og lege med min Waka-Oki-maskine. Og så skulle vi spise min fødselsdagskage. Jeg viste dem alle sammen min Waka-Oki-maskine. Men Pando sang alt for højt. Og han gjorde det ikke rigtigt. Jeg kunne ikke finde Flop. Og så blev jeg ked af det. Men så kom Flop, og så kom alle andre også. Og så legede vi gavelej op på mit hyggelige værelse. Nogle gange kan man godt have en anderledes fødselsdag. Lækker kagebing! Fødselsdag. Det er en ting for Bing. Ja, tillykke med fødselsdagen, Bing!